Hos murerfirmaet Londeo Mosaik har vi specialiseret os i at udføre flise, mosaik og naturstensarbejde efter gamle italienske traditioner og håndværk. Vi har mere end 40 års erfaring og laver både store projekter samt mindre opgaver. Resultatet er selvfølgelig altid et stykke godt kvalitetsarbejde. Derudover tilbyder vi også rådgivning i forbindelse med udvikling af byggeprojekter samt udførelse af specielle naturstensopgaver. Ønsker du at vide mere om os, eller står du og skal have hjælp til at lægge fliser, så ring på telefon 33 22 30 33 eller besøg vores hjemmeside på www.londeromosaik.dk.